Hej og velkommen til vores dagbog. Vi har været dårlige til at blogge, så nu har vi valgt en alternativ form inden for fortællergenren. I form af mundtlig overrækkelse af små fortællinger og anekdoter. Det er jo gerne H.C. Andersen, der har været rigtig god til det. Ja, sidst vi lagde en blog ind, det var i Washington. Og herefter har vi jo lavet mange sjove ting og blade. Vi vil gerne starte med Great Smoky Mountains, hvor vi ankommer midt om natten, da vi fik en hjerneblødning og kørte hele natten. Ja. Kommer frem og sover i bilen indtil tidligt morgen, hvor vi så prøver at finde ud af, hvad vi egentlig gør derfra. Så det var sket i bilen? I bilen skete der ikke noget. Vi skulle sove. Vi sov. Og hvad så? Så blev bare så skræmte. Nå, vi blev skræmte, ja. Jesper og jeg, vi kørte bare lidt... Ja, det var jo... Piftede stemningen op. Ja, vi piftede. Piskede en stemning op. Meget... Piftede den stemning. Vi piftede op. Jeg synes, der stod noget igen. Og piskede den stemning op, og det var meget gysagtigt. Det var super hyggeligt, men det var mega hyggeligt samtidig. Vi dagen efter finder et lille campsite, hvor vi slår vores nyindkøbte telt op. Vi har jo købt stort ind til overlevelse. Vi skal ud og opleve det vilde. Vi slår telt op og har ligesom vores første overnatning ude i naturen. Der er vi på den her campsite i to overnatninger, hvor vi er ude og bade og vandre og hygge en del. Nu sætter jeg lige speeden op. Derefter kører vi videre ned af noget, der hedder Blue Ridge Parkway. En meget smuk naturvej, og ankommer til en anden del af Great Smoky Mountains, hvor vi slår det var omkring Gatlinburg. Et lille sted, som jeg fortæller om lidt om. Vi finder et sted ude langs en fantastisk lækkert vandløb, flodshalløj. Super idyllisk. Slår telt op og hygger og trekker, og der er vi også i 2 overnatninger og har det super. Det allervigtigste derfra, hvad skete der på vejen derude? På vejen ned til vores campsite der sker der det fantastiske. Vi har lige været inde på et visitorcenter, hvor vi har talt om hvordan man ligesom skal gøre nu, når vi er ude i skoven vedrørende teltopsætning, og der er jo bjørne ude i de her skove, men altså man ser aldrig en bjørn. Men kraft helvede, så vi en bjørn. Vi så sgu en bjørn. Og hvordan sagde vi, at vi så bjørnen? Bjørn! Ja! Sådan! Ja. Prøv at regnet. Og vi så en bjørn, og det var bare pisse fedt. Hold kæft, hvor er det nice. Hvad var det, de fortalte os nede ved lejren dernede? De ikke havde set en bjørn i, hvad? 6 uger havde de ikke haft besøg af en bjørn. Så det var jo lang tid. Så det var lang tid, og de var sådan helt ekstatiske over, at vi havde en bjørnefortælling. Mange fortællinger, kan jeg ikke høre. Vi tager derefter, da vi så forlader vores lille idylliske campsite, tager vi videre ned til den her lille skøre gavelandsby Gatlinburg og tuller rundt i nogle timer. Og det er meget sådan noget Guinness rekordbog, og det er mænd med store hatte, og det er haunted house, og vi drak lidt smagte noget moonshine, noget sådan lidt hillbilly alkohol. Det var super fint, og vi hyggede. Og hvad sker der? Nå. Men i hvert fald hyggede vi op i den her Gatlinburg, og tager derefter videre mod vores næste destination. Og det var Nashville! Og det er Nashville. Ja, så tog vi som sagt videre til Nashville, og vi kom sådan lidt sent på eftermiddagen og startede med at køre ned ad Broadway, som emmer af musik og cowboystøvler og ja, country musik. Og så finder vi et helt vildt nice guesthouse, hostel ting, hvor der er mega mange nice mennesker, så vi skynder os ud og køber en masse øl, og så lærer vi dem at spille ølbowling. Og det gør vi så i lang tid og bliver rimelig fulde, indtil det så begynder at virkelig stå ned i stænger, helt vildt sindssygt, kæmpe skybrød-agtigt. Ja, vi møder en amerikaner, som hedder Jack, og en australier, som hedder Adrian. Og dem snakker vi så med om, at vi skal tage ud på sådan noget camp brewing, som er noget kano og drikke øl samtidig og blive fuld.
Ja. Og det skal vi så gøre 2 dage senere. Så vi fremskynder vores planer lidt og bliver en dag ekstra. Og dagen efter, der går vi rundt i byen og finder noget rigtig lækkert frokoststed. Og køber billetter til en ny Batman-film. Så er vi inde og se den på en rimelig lille skærm i forhold til, at USA så havde den skærm på størrelse med Horby Bio. Så det var rimelig småt, men det var en virkelig god film. Ja, men det kan med hvem så med... Nej, Markus han havde offret sig og købt en masse M&M's, men dem havde man desværre ikke med ind. Så han måtte gå hele vejen tilbage i bilen med dem. Det er sjovt. Så... Vil du kigge? Det er flagermus. Ja, Så til højre. Hvad så er de flagermus? Det er helt vildt mange. det er ligesom det, jeg så på Borneo. Hvor er det så sjovt. Pøllemølle. Hvad skete der så? Så blev det der Cabrewing aflyst, fordi at uvejret havde gjort, at der var så meget vand, alt for meget vand i floden. Men så kendte Jack en, som boede i en lejlighed, hvor der var en pool. Så vi blev inviteret til poolparty. På 7. etage, tror jeg det var. Og så købte vi endnu flere øl og havde med. Og badet og festet og tog med dem videre i byen. Og der så sov vi og havde tømmermænd. Og så kørte vi videre, da vi havde fået hvilet lidt ud mod Memphis. Memphis. Og i Memphis, der kom vi sådan hen på eftermiddagen og fandt et lille hostel, vi kunne bo på, der ikke rigtig mindede om det hostel, vi havde boet på i Nashville. Det var slet ikke, det var ikke lige så spændende at fylde med unge mennesker. Ja, det var en eller anden gammel form for kirke, Anna. Men meget hyggeligt sted, og der var pandekager til morgenmad. Det var dejligt. Og så i Memphis, der stod den på sådan lidt mere kulturelle oplevelser. Nu havde vi ligesom drukket amok i Nashville, så nu skulle vi også sådan opleve noget. Så vi startede med den første aften at tage ind og gå rundt på Beale Street og få aftensmad der. Rigtig amerikansk mad med barbecue sauce og Google Beale Street, hvis I ikke fatter, hvad det er. Ja. Eller hør Memphis-sangen. Memphis-sang. Og så gik vi rundt der og nød stemning, og der var masser af musik, og der var gadedrenge, der lavede shows, og det var et rigtig fint sted. Og så tog vi hjem, og så sov vi over os om morgenen, og kom på sent afsted, og vi trængte til at sove lidt ud, tror jeg. Og så var det ellers det kulturelle skulle ske, så vi startede ud med at tage ind på Civil Rights Museum, var det hed? Ja. Og det var det sted, hvor Martin Luther King var blevet dræbt på det motelværelse, der ligger i samme bygning som museet, hvor Markus og jeg var inde og lure. Meget spændende sted. Og så mødtes vi med de andre og tog en tur rundt i sporvognen og mødte en Måske hjemløs. En muligvis hjemløs mand, som ellers bare kunne fortælle alle de gode historier om Memphis, og hvor Elvis havde været. Og... Kan du ikke tage den der med peanut? Jo, med peanut butter banan. Ja. Han havde, inden han blev kendt, havde han boet ved en sort kvinde og leget med hendes sorte børn. Og en dag så havde hun tilbudt ham en mad med peanut butter. Må jeg ikke sige sorte børn? Mørke børn. Afroamerikaner. Chokoladebørn. Hun har i hvert fald tilbudt ham en peanut butter mad med banan, og det havde han aldrig prøvet før. Og da han så endelig blev kendt, så skulle han da have sig sådan en sandwichmad. Så han tog ind på en restaurant, som vi kørte forbi, og bad om en peanut butter mad med banan på. Hvilket de ikke havde, men de skyndte sig at hente det. Nej, var det sådan, det var? Ja. De havde fået en af de små drenge, stikkerand-drenge, til at hente det. Så det blev kendt for en Elvis-mad. Jamen var det ikke... Og han havde doneret en masse penge til moren der bagefter. Ja, moren. Så børn kørte det videre, og så gav han dem penge. Nej, jeg tror ikke, de kørte videre, men han kendte på det bagefter. Ja, okay. Han gav dem i hvert fald penge bagefter. Memphis. Ja, Memphis. Så tog vi videre. Så tog vi ud og opleve, hvor Elvis havde været. Og tog til Sun Studio og så det sted, hvor Elvis han blev opdaget, hvor han var kommet ind som ung fyr og havde sunget en sang for sekretæren. Og vi fik lov til at stå ved mikrofonen, som Elvis har stået og sunget i, og vi hørte klip fra musik, han har stået og sunget inde i samme optagelokale, hvad hedder det sådan noget? Ja, studie. Ja, studie kunne vi også kalde det. Og videre derfra, så kørte vi jo så ud til Graceland, Elvis' lille hus.
meget lille palæ, han havde så. Elvis Palæ. Vi tog til Graceland. Charlotte og jeg var derinde, og det var kæmpestort, og rummene var for vilde med tæller på vægge og loft og junglestue med vandfald ned ad siden. Og vi så selvfølgelig også hans grav, der ligger ude i haven. Og det var en meget speciel oplevelse at se det. Og efter Memphis, så kørte vi nedad sydpå og kom til New Orleans til sidst. Ja, den vil Jesper gerne fortælle om. Fordi at Jesper vil gerne fortælle om New Orleans, så jeg tager det med. Så kom vi til New Orleans. Og vi havde fået anbefalet et hostel. Og hvad med solbriller? Jeg synes bare, det var sådan lidt fikse. Nej, vi kom til New Orleans, og vi havde fået anbefalet et rigtig godt hostel der, som hed India House noget, hvor der var sindssygt mange unge mennesker, og der var swimmingpool, og der blev lavet morgenmad til en, hvis man vil betale lidt for det, og sindssygt god stemning. Og så vi havde fået sat os til rette på hostlet, så gik vi ned i byen på, hvad hedder det? French Quarter, og gik lidt rundt og så de her små fine bygninger med små fine altaner og blomsterkasser på og så videre. Virkelig lækkert. Og vi gik videre ned til vandet ud til Mississippi og så de der både sådan nogle damper, der sejler rundt på floden. Steamboats hedder de. Dem så vi. Og så var vi om aftenen efter. Nå ja, vi var i biografen. Vi var i IMAX bio og se en film om noget med noget vand. Jeg faldt i søvn, så jeg kan ikke sige hvad. Der var nogle fisk og nogle tang og noget. Det var rigtig fint. Nej, men så om aftenen så tog vi tilbage på hostlet, hvor vi mødte nogle danske drenge. 2 knejder fra Sjælland. Og vi fik en masse at drikke, og så skulle vi jo lidt mere at drikke, og så skulle vi i byen, nogle af os, og det blev Nicoline og mig og Markus, der tog i byen ned på det, der hedder Bourbon Street, som er bar og flere bar, og også nogle lidt beskidte bar hele vejen nedad, og vi fik oplevet det hele. Det var helt perfekt. Jeg skal lige sige, at første aften, der var vi nede på Frenchman Street, der med jazz og... Nå ja, det var første, ja. Det glemte jeg. Første aften var vi nede på Frenchman Street og fundet noget mad på en bar, der hed... Mojitos. Ja. Og vi fik en masse mojitos selvfølgelig. Jazz. Og hørte noget god jazz, live musik, og hyggede rigtig. På et andet sted. Det er lige meget. Der vi boede, når vi boede 2 steder der. På top. Det hele bliver blandet sammen. Og efter vores bytur, der var vi nede i en park, der hed Louis Armstrong Park, og hvor vi lå og fik noget frokost, som vi havde taget med. Okay, så vi var i Louis Armstrong Park, hvor vi spiste nogle sandwiches, som vi lavede, og spiste noget vandmelon, og hyggede og slappede lidt af. Og så begyndte sådan skyerne, hele himlen blev sådan helt mørk, og vi tænkte, at det begyndte at trække op til uvejr. Så vi fandt en lille bar, hvor vi kunne spille noget pool. Men vi synes sådan, at vægudsmykningen, den var sådan lidt speciel. Så vi var kommet ind på en bar, hvor de havde lidt andre interesser, eller fælles interesser, om man vil, end hvad vi er vant til. Men det var meget hyggeligt og meget sjovt. Og om aftenen igen, nede på hostlet, mødtes vi med de 2 danske drenge, som jeg havde været sammen med dagen forinden. Og igen kom vi til at drikke lidt øl og hygge. Nogle af os gjorde i hvert fald. Så Charlotte og Jakob og Nicoline tog videre i byen med nogle... Vi tog alene i byen til at starte med. Vi tog alene i byen til at starte med. Og mødtes så senere nede i byen med en masse af dem, der boede på hotellet. Og mig og Markus, vi tog med de 2 danske drenge ud og kørte en tur i deres... de havde lejet en Mustang, en Ford Mustang. Så den rejste vi rundt i et par timer. Hold nu kæft. Og havde det sjovt med det. Det sidste overnatning. Det var sidste overnatning. Ja. Så dagen efter skulle vi skulle tidligere op klokken 8, hvor vi skulle på alligatortur. Men problemet var bare, at
Så der var nogen, som først kom hjem fra byen klokken 5:15. Så de fik 1,5 time søvn, inden vi skulle ud på alligatortur. Så det var sjovt. Det var ikke os alle tre, der kom så sent hjem. Det var kun 2, der gjorde det. Men så vi kom ud på alligatortur, hvor de fodrede alligatorerne med skumfiduser. Så det var og pølser, skumfiduser og pølser. Men vi så en alligator på, hvor lang var den? 2,5 meter, tror jeg. 2,5 meter? Det var mere. Var den mere? Den var 6 meter. Så var den. Den var kæmpe stor i hvert fald. Og den spiste det der båden og alt. Og den, det var i hvert fald en oplevelse at se sådan en kæmpe alligator. Vi fik lov til at holde en lille baby en. Ja. Og der kom billeder af. Og det er der billeder af. Det har vi oplevet. Ja. Det var vist New Orleans. Hvad skete der efter vi kom på Swampbåden? Der var nogen, der havde det dårligt. Det var en lang køretur. Det var en lang køretur fra nogen. Ikke så Lotte. Ikke så Lotte, nej. Ja. Sjovt var det. Så tog jeg lige en for holdet. Er det mig nu? Ja. Hej. Det var mig nu. Jeg vil gerne fortælle om, da vi kørte til San Antonio. Jeg kiggede på kortet og fandt en rute uden for highway. Okay, det er ikke sjovt. Så blev den film vist også bare rimelig lang, hva' Markus? Nej, vi fandt en anden rute uden for highwaysene fra New Orleans. Total fail. Og kørte ned langs, hvad hedder det? Vi kan jo klippe det, ikke? Kørte ned langs golfkysten i stedet for. Ja. Ja. True that. Og det var meget flot. Og der var slanger og døde krokodiller. Og så kom vi frem til Galveston om natten og sov der. På hvad for en slags motel? Vi havde sådan tænkt, vi kunne sove på Galveston som sådan et lækkert sted, men der var alt booket, og det var pissedyrt, så vi kunne ikke sove der. Så vi kørte sådan lidt videre for at ramme. Vi skulle mod San Antonio. Og så finder vi bare det billigste og bedste, så kom vi til et sted ejet af en inder, hvor det bare var det lammeste sted. Det kostede $60 per nat. Og så var der bare lokum og stoppet, og bare fået noget gammel lort i, og sådan det var så ulækkert. Der var pis på sengen. Nå, der var så klam. Nå, vi kørte så videre. Sov hurtigt og kørte videre næste morgen. Hvor vi så kørte til San Antonio, og der kom vi frem. Og der havde jeg arrangeret, at vi havde fundet en på Couchsurfing, vi kunne sove ved. Der hed Danny. Og boede i, hvad hedder det, Schertz? Ja. Lige uden for San Antonio. Og han havde to andre couchsurfer boende, også 2 mexikanere. Så vi var 7 couchsurfer ved ham. Og jeg fik en besked fra ham, at vi skulle komme til aften, og han ville lige høre, hvor mange der kom. Så vi tænkte, vi kommer til lidt mad, og det er pissehyggeligt. Det endte så med, at der kom en masse gamle mennesker og drak en masse vin. Og hvad var det, der skete med en dame, der kom? Inden så sker det. Altså åbenbart har med Danny og hans kollega er startet sådan noget nyt, der hedder Travel Adventures, eller sådan noget, tror jeg det hed. Et eller andet lort, som var sådan noget totalt pyramidespil med, at hvis du melder dig ind og får 5 med i det her, så kan du få billige rejser og få en bil. Og så tilfældigvis, så alle os 7 skulle lige høre det her. Det var overhovedet ikke aftalt. Og det var bare sådan en dårlig start og så behageligt. Men det vendte hurtigt rundt, og den her aften var egentlig rigtig hyggeligt, at vi fik noget øl. Charlotte havde det selvfølgelig ikke så godt, for hun havde det dårligt stadigvæk. Men nej, ikke der, men du havde bare ikke lyst til at drikke. Jeg drak det. Vi drak det altså. Folk virker bare ikke så game på det. Nå, anyways. Vi var trætte. Det bliver mærkeligt. Kom nu. Jamen, I får meget huddet ud af det. Undskyld. Nej, så der om aftenen, så de her mennesker, vi fik, de tog sig hjem med en 1-tiden. Alle de her mærkelige mennesker. Og vi kunne så endelig komme i seng. Og det var sådan set den første aften. Og så den næste morgen havde vi bestemt os for, at der ville vi... Hvad vi aftalt der? Nå, det var fordi, der mødte vi, til den her fest, der mødte vi en mand, der hed Pat, som var en af Dannys venner, og var super flink, og var rigtig klar på at hjælpe os, og vise os alle mulige ting, så han tog os med ud og ride dagen efter, ude på den her, ude ved hans venner, som har en ranch lidt over Texas, hvor vi så kom ud og ride på en af deres heste, og fik lige lært lidt tricks om, at man rider. Mega cool, og rigtig western. Og så snakkede vi videre om, vi gerne ville ud og skyde, så det var egentlig planen, vi skulle gøre det der, men det kunne vi så ikke komme til, så det skulle gøre næste dag. Men så havde vi nogle timer, vi skulle slå ihjel, fordi der havde været snak om, vi skulle skydive, så vi tog ud og shoppe i stedet for. Ja, det var fint. Og vi tog hjem om aftenen og lavede så mad til alle hjemme i huset, og lavede brunsviger, det var lækkert. Næste morgen, der kørte vi så til... Ud at skyde?
der kan vi ud og skyde om morgenen sammen med Pat der, og det var en fed oplevelse. Og derefter kørte vi ind til San Antonio. Det var faktisk første gang, vi kom ind til San Antonio. Der havde vi sovet der 2 nætter. Og der tog vi ind og så The Alamo og Riverwalken, der er i byen. Og så mødtes vi. Var det den aften der? Ja. Så mødtes vi med Danny og de 2 mexikanere. Og tog ud at spise. Jesper var så ikke med, fordi han lige havde valgt at forstøde foden. Og så tog vi ud at spise, og det var mega hyggeligt. Og så The Alamo om aftenen og drak lidt øl. Og lavede så... Og det var den aften. Og så tog på Coyote Ugly også. Og så sov vi der. Næste aften lavede vi mad igen og hyggede, og så har vi kørt. Og så har vi lige været i Austin. Vi er lige på vej hjem afsted fra Austin nu. Hvor vi har haft en dag, hvor vi er ude at svømme og sejle. Og det har været super lækkert. Så nu er vi på vej mod Dallas, hvor vi skal... Gruppen bliver skåret ned, så mange store grupper gør, ligesom Beatles, og andre gode grupper bliver skåret ned. Spice Girls fra 5 til 3. Så Tools. Og så er det bare mega fedt! Ja! We don't care what the people say, hey, we don't care what they wanna do, hey, we don't care about it anymore. We do what we want. I ain't wasting no more time. It's now or never. I'm about to get mine. It's now or never. I'm about to get mine. It's now or never. It's now or never. It's now or never. We don't care what the people say. Hey, we don't care what they wanna do. Hey, we don't care about it anymore. We do what we want. I ain't wasting no more time. It's now or never. I'm about to get. It's now or never. I'm about to get mine. It's now or never.